Okay. Hvad er det, du har tegnet i din tegning? Vindmøller. Er det ved du, hvad vedvarende betyder? Der kommer sol ned på. Hvad for noget? Altså, sådan, når du sol ned på. Nej, bare vedvarende. Hvad betyder vedvarende? Fordi så er det vedvarende jo. Begrebet vedvarende, hvad betyder det? Det bliver ved. Det bliver ved og ved og ved og ved. Vedvarende vindmøller. Ja, det er vindmøller, de er vedvarende. Dem har vi altid. Hvad med olie? Olie, det er jo ikke vedvarende. Det har vi på evigt. Det har vi ikke for evigt, nej. Den er I sagt for evigt. Det er lort. Hvilket? Sangen. Ja, den er faktisk, den er lort. Jeg har været til koncert, det var fandme fedt dog. Og der sang vi også for evigt. Og der var ikke mange, der sang, så men det er jo Modfængt. så vedvarende energi, det er solceller, vindmøller og vandkraft. Det er noget, vi har for evigt. Tænk bare på den sang. Oscar, hvad har vi så? Jeg var til koncert, det var fandme fedt. Er der nogen, der har noget andet end kernekraft? Vandkraft. Vandkraft først. Kulkraft. Og kernekraft, hvad er det? Det der kommer fra. Ved I, hvad det er? Det der kommer fra. Kernekraft. Det der kommer fra. Atomkraftværk. Det er et atomkraftværk. Ja. Siger du? De er Det er det der kommer fra. atomkraftværker i Danmark. Hvorfor ikke det? Trudeau. Hvorfor har vi ikke atomkraftværker i Danmark? Fordi det er farligt. Fordi vi ikke hedder Vladimir Putin. Det er det også. Og det er ikke nok. Men Bare det er fordi det. det er farligt. Hvad er der farligt ved atomkraftværker? Bomber. Vi har et inde i midten af året, så bliver hele Danmark radioaktiv, hvis det går i stykker. Hvis det går i stykker, hvordan kan det gå i stykker? Hvordan kan det ske? Fordi uden til en motorvej, så kan det ikke. Hvorfor? Nej, jeg håber ikke, vi har krig. Hvad hedder han Fordi nu? hvis vi har krig, Hvad hedder han nu? så har vi atombomber. Og så kan det Muhammed! Ja, et kernekraft. Hvis Mohammed kommer, så siger det Kabuto! Oscar, har du noget til selv? Ja, det er vandkraft til nummer 6. Nej, det er vi færdige med. Og så har Vi snakker om kernekraft. Hvorfor har Danmark ikke atomkraftværker? Danmark ikke stort nok til. Jo. Det er nok vand, der er ikke vand rundt om Danmark. Der er masser. Der er masser af vand. Du er altid 50 km væk fra noget vand i Danmark. Spurg Patrick. Der er vand rundt om det. Der er masser af vand. Det er atomkraftværk. Jo, du må ikke have det. Er rigtigt. For de her metal-uranstænger, de skal afkøles. De bliver rigtig, rigtig varme. Og de skal afkøles, og derfor skal et atomkraftværk ligge ved vandet. Det er ikke noget problem i Danmark. Hvad er problemet med et atomkraftværk? Ved I det? Mohammed Ali. Vi kommer til at snakke om det igen i 9. klasse. Men de her uran, som er metal, som er meget radioaktive, de bliver på et eller andet tidspunkt af de slidte. Så producerer de ikke mere strøm. Og så skal man tage dem ud, skifte dem ud med nogle nye uranstænger. Og problemet er, at det der affald er farligt. Vi skal grave det Du er affald. flere kilometer ned i jorden. Og så ligger det der flere 100 millioner år, før det bliver til almindeligt, altså hvor radioaktiviteten går væk. Det kalder man også for henfald. Altså når man lægger uran i jorden, så bliver radioaktiv mindre og mindre og mindre efter cirka 10 millioner år. Og det er det, der er problemet. Hvor skal vi hen med sådan noget radioaktivitet, altså affald? Så derfor har Danmark ikke. Men det er ellers klimamæssigt det bedste, man kan lave, for det producerer kun vanddamp. Ingen CO2, ingen metan, ingen kul, ingenting, ren vanddamp. Nå, okay, det var så lige radioaktivitet og kernekraft. Yes. Nævn de... Hvad? Ja. Hvad tror du, det kommer til at være 3. verdenskrig snart? Og tredje har vi haft. Der sad jeg i skolen i jeres alder. Var det den Så kolde ikke krig? ja, det er den, vi kalder Så den fjerde? kolde krig. 4. verdenskrig. Jeg håber ikke. Tror du, den kommer Jeg snart? håber, at vi mennesker, alle mennesker, fordi hvis Rusland gør noget, så er Rusland også væk. Det kan han jo meget hurtigt tænke sig over. Jeg tror, vi alle sammen har gemt et eller andet sted de gamle atombomber fra den kolde krig. Men tror du, at det kommer 4. verdenskrig? Nej. Så vi så når du med til ret så. Og når I bare vælger de rigtige politikere, ikke som det lige nu er, hvor vi får de der Jeg synes, du er de der retsekstreme til magten, så... Patrick.
Er Det 20? er op til jer. Nej. Hvad er din mening om Gør jeg Trump? lige. Højre. Det gjorde hun tydeligvis. Der er 2 ting, jeg er imod. Altså ikke fordi jeg er så meget inde i politik. Jeg er imod ham, men jeg er også med ham. Med ham, fordi befolkningen har flere penge. Han sparer på, at de skal ikke betale så meget skat, så de har det godt. Altså det har det været, da han var på magten i de 4 år, at de havde et rigtig godt liv. Der var ikke nogen, der skulle sulte. Alle havde lidt flere penge i lommen, plus alle havde arbejdet. Mod er jeg, at han sender 1,5 millioner mexikanere tilbage og bygger den her mur, eller det er jeg imod. Slaver. Plus han vil jo heller ikke give noget, altså jeg vil også gerne sige, at Ukraine-krigen den skal snart stoppe, ikke? For hvor skal pengene komme fra? Altså vi kan jo ikke redde det land mere der, altså det bliver Rusland, der gerne vil have Ukraine. De har jo rigtig mange råstoffer. Råstoffer, som de kan bruge, som de kan blive rige af. Kina og Nordkorea. Kan jo være nogle andre, der har lavet På noget. Det er noget Randi skulle have snakket med om, som er mig. Kan det ikke bare være alle sammen Det er geografi. Sådan noget lort. Hvem skal betale for mel, og hvem går ned og køber det, og det er ikke det. Hvad? Det hun siger. Altså hvis vi havde sagt det i mandags, Husk at like og subscribe. eller i går, Nu må jeg fandme prøve. Det er han. Så har du nok til. ja, men ikke det der. Og jeg har jo heller ikke noget. Så er min Det sagde han ikke lige. så har jeg stok for 3 år. Måske ikke. Det er fordi, at de har sådan der SOT, eller Ja, spiser vi. hver fredag, der er en klasse, der skal en aktivitet og en slags ting fra. Dræber det så snart. Åh, min nakke. Men der sagde han jo, at det blev Jeg prøver. Men jeg synes ikke, at det blev ikke til noget med bag. Ja, så gør de randestil. Og der er nogen i mig. Men du skulle godt snakke med Randi om det, og så havde de bestemt gøre det. Jeg har kun gjort det. Afstand fra det, og så gør vi det. Hvad I skal, og hvad... Hvis jeg ikke skulle betale. Nå, okay. Vi skal lige kigge på energi fra Nordsøen. Drenge, er I med? Energi for Nordsøen. Ja. Det kan godt være, at nogle af jer ikke er så langt endnu. Jo, nogle er i gang. Der er nogle oliefelter. Og vi skal nævne navne på mindst 3 store, og 3 store oliefelter og 3 store naturgasfelter. Så oliefelter har I nogle af de største. På til by jabber Det for kan meget. være lige meget, hvad I siger, men bare det, man har lavet. Moin. Siger han for tit. Ja. Har I alle sammen lavet den der opgave, fordi de er meget svære at udtale? Ja. Ikke? I har fundet de der gule farver og den anden farve, og så har I fundet. Lad os hoppe den lige over, den er lidt. Men du har lavet, I har lavet den. Men grænser. I må Kort under her viser grænser.